Hej folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lader Mr. Forsing, og whoop fucking whoop, vi skal spille noget mere Euro Truck Simulator 2 Scandinavian DLC. Whoop fucking whoop, lad os se at komme i gang. Inden vi går alt for godt i gang, så har jeg så lige nogle ting, jeg gerne vil af med. Her på det sidste, der har jeg ikke rigtig fået uploadet noget Euro Truck Simulator, og det skyldes simpelthen, at jeg havde lidt problemer med at få renderet en episode. Den blev simpelthen ved med at sætte sig fast hver gang, at den sådan var noget halvvejs, og jeg kunne simpelthen bare ikke få det til at fungere, fordi jeg skulle redigere det helt om, og hvis det er sådan, jeg skulle tage den del af, som den ikke kunne finde ud af, så ville episoden bare ikke give meninger. Så jeg mistede sådan lidt lysten til at spille videre, men nu sidder vi her så igen. Så det er super, men lad os se at komme i gang. Jeg holder lige nu i Aalborg og skal faktisk til at finde et andet sted her, som vi skal frem til. Vi kan tage til Østrig, til Linz. Den giver faktisk okay. 219 kroner per kilometer. Den når vi nok ikke lige det hele af, tror jeg. Men alligevel, det er satme nogle gode penge. Så skal vi ikke bare tage den? Sådan der. Vi er godt på vej for at hente vores fragt. Og det bliver skide godt. Det bliver en herrelang tur. Så lad os se, hvad det bliver til. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg vil redigere det. Men det kan godt være, at det bliver til to episoder. Det vil jeg ikke. Det vil jeg ikke udelukke. Men nu må vi i hvert fald se. Vi skal bare lige ud her. Super. Hvordan ser det ud med diesel? Det ser rigtig fint ud. Vi har også sovn. Det var super. Yes. Og for at vende lidt tilbage til, hvorfor der ikke kommer noget ned og alt muligt, så må jeg godt nok også indrømme, at lysten til at lave det den er sgu heller ikke sådan helt fremme. Når det er sådan, at man ser på alle ens videoer, at folk de spørger, hvor bliver Euro Truck Simulator af, og så videre og så videre. Jeg ved det ikke, jeg bliver sådan lidt ked af det hver gang faktisk, jeg får spørgsmålet, kommer der ikke snart noget mere Euro Truck 2 Simulator? Fordi det er sådan lidt, på en eller anden måde, der stresser det mig faktisk, fordi jeg har altså også andre ting at lave. Så det er sgu helst frabedt, især også når man begynder at gå ind på mine videoer og så spamme det. Det er sådan lidt. Prøv lige at lade være. Det eneste, man sådan set får ud af det, det er bare, at man bliver udelukket fra kanalen, og så kan du overhovedet ikke skrive noget. Men i hvert fald, vi er fremme nu. Nordic Crown. Vi skal dreje her. Så må vi se, hvad det er, om vi kan finde de her ting, vi skal bruge. Det er herinde, ser det ud til. Der står der Vitas Power, simpelthen. Jeg tror, det er noget vindmølle fra Vestas, måske. Men ja, nu må vi se, hvad det bliver til hvert fald. Sådan der. Og det er selvfølgelig dertil. Tag jobbet. Ja, tak. Og så skal vi sådan set bare hen og hente den her trailer. Hvor er den henne? Den er helt derhenne. Super duper. Sådan der, så er vi simpelthen bare locked and loaded og klar til at køre. Vi skal være fremme om cirka, der står der 21 timer og 49 minutter. Hold da helt op, og så vidt jeg ved, så skal vi ikke, sejle eller noget. Altså det bliver en god lang tur. Hold da op. Hvad er der så ellers sket i tidernes morgen, kan man godt sige. Ja, så her senest har jeg prøvet at se, om jeg kunne sove, og derfor ser lidt død ud, lige en lille spøgelse, også fordi jeg har sat min lys op. Men ja, nok om det. Jeg har sådan set lige haft 2 ugers ferie, og for helvede har det været skønt. Det var virkelig skønt, ikke sådan at skulle tænke på, at man skulle ned og arbejde om natten. Jeg kunne sove om natten, så ikke lige i dag åbenbart, men det er også rart nok, fordi nu er min ferie ved at være slut, og jeg skal til at have hverdag igen, og når jeg så har hverdag, det betyder så skal jeg til at være op om natten igen, så det er sådan, det er ikke så skidt, at det ikke er godt for noget. Men ellers, for 14 dage siden, der startede min ferie, og jeg startede allerede med at tage til København om lørdagen, efter jeg havde fået ferie om fredagen, der var jeg så med til det her guldtuben, som I sikkert har lagt mærke til. Og det var jeg til dels, fordi jeg var blevet inviteret, og så også fordi, at jeg var nomineret til en pris sammen med Brian, altså Brian from Denmark. Desværre så vandt vi ikke, men
hold kæft, hvor var det en oplevelse at være med til. Det var altså fedt at hylde dansk YouTube og møde nogle nye hoveder, som man plejer at se på nettet og så videre. Det var sagt mig godt. Jeg tror, jeg skal dreje her. Ej, ved du, vi kører bare lige ud. Jeg gider ikke dreje ind der. Det ser lidt rodet ud. Oh, vi skulle have drejet der. Okay. Fair nok. Kan vi ikke bare dreje ned her så? Jo, det kunne vi. Men i hvert fald at se nogle nye hoveder, se nogle gamle hoveder, og så stille og roligt. Og efterfølgende, der blev jeg der så 2 dage sammen med Husum Benny og GXP Gaming, hvor vi bare rendte rundt og chillede for vildt, og det var fucking awesome. Vi startede allerede om søndagen sammen med Brian og Husum og tage på bakken, og om mandagen, der var jeg med GXP Gaming og Benny Run i Tivoli. Det var sgu fedt. Fik også set Gonzo-kontoret, ikke fordi at jeg har noget med Gonzo at gøre, men jeg var simpelthen bare lige oppe og besøge, fordi at det er jo sådan folk, man har arbejdet med tidligere, fordi at der er rigtig mange i Gonzo, som har været ved Maze, da det startede, men ikke er det mere. Så det var også lige fedt at hilse på dem. Og ja, men ellers så nød jeg sgu bare min ferie. Tog sig hjem igen, virkelig irriterende, fordi jeg havde pladsbillet ved DSB. Det var sådan set også fed nok, lige indtil at den vogn, vi så skulle sidde i, den var simpelthen ikke, den fungerede ikke alligevel. Så jeg mistede sgu lige min pladsbillet, og så måtte jeg så rykke, jeg tror jeg rykkede 10 gange eller et eller andet, fra København til Struer. Og det er skide træls, især nogle ting på, at man har givet 30 kroner for en pladsbillet, sådan at man skulle være sikret en sædeplads. Men jeg kom i hvert fald hjem, og ja, så siden da, så har jeg simpelthen bare holdt streamen i gang. Og har fået lavet noget nyt YouTube også, en ny YouTube-serie, fået startet den op, og håber lidt på at kunne allerede smide første afsnit afsted her i løbet af den her uge. Vi går ind i, så det bliver nice. Wow. Okay. Hvis jeg får en bøde nu, så bliver jeg sur. Men det er sådan set det, jeg har lavet, og min stream, den bare kæft mand, der er vækst i den lige i øjeblikket. Det er helt vildt, og jeg blev simpelthen også nødt til at prøve at søge om partnerskab igen. Desværre så er jeg bare ikke stor nok til at få partnerskab, og Twitch de ser ikke mulighederne for at det sådan skulle ske lige sådan foreløbig. Så ja, så jeg er sådan lidt, ved du hvad, så fuck det, så holder jeg sgu bare min stream, som jeg plejer. Jeg behøver sgu ikke noget partnerskab, fordi at jeg ved at jeg laver noget, som der er nogle folk der gerne vil se. Og jamen fair nok, vil Twitch ikke hjælpe mig til at gøre det bedre, så klarer jeg det sgu bare selv. Så det skal fedt nok. Boom, og så er vi på vej ud på motorvej. Det er skide hammerne lækkert. Jeg var lige inde og kigge her, imens vi lige kørte rundt i Aalborg. Det var ikke så rigtigt der. Det var her. Vi har cirka 44 timer til at få afleveret den her, og turen den tager cirka 21 timer. Derudover så skal jeg også sove i 8 timer. Jeg skal nok også lige have noget diesel på, så det ser ud til, at vi godt kan holde det hjemme. Så hvis det er sådan, at jeg kører pænt, ikke skader lasten, så tror jeg faktisk, der er en rigtig fin fortjeneste på den her tur. Så nu får vi at se, hvad det bliver til. Bummelum, og det kører simpelthen bare derudad. Vi ligger stadigvæk i Danmark. Aner ikke lige, hvor vi er henad, men i hvert fald, vi ligger rigtig nice syd, tror jeg, i Sønderjylland. Og ja, som I kan se, så kører det rigtig fremad. Jeg ligger på 110, selvom man godt nok ikke må det, men jeg vil altså gerne fremad. Der kommer noget sov og diesel her, men jeg synes altså, vi har nok, så jeg synes bare, vi skal fortsætte. Har stadigvæk, jeg tror vi har 0% i skade, ja, vi har lige 1% i lastbilen, men det er vist fra et tidligere job af, så den lader vi sgu bare lige, sidde der. Men ja, ellers skide hyggeligt at spille det her lort igen. Virkelig, virkelig, virkelig glad for det faktisk. Og jeg kan så også sige, altså her med min stream, som der har været mega meget fremgang her på det seneste, der hver søndag, der er jeg simpelthen begyndt at afholde noget giveaway. Altså holde en giveaway stream simpelthen. Og det er simpelthen en stream, der er blevet bygget på, kun at give ting væk. Så det bliver sådan lidt med, at jeg har skaffet nogle random Steam-koder, som jeg har købt, så smider jeg simpelthen dem i hovedet på folk. Derudover så har jeg så snakket med en samarbejdspartner, der hedder indiespil.dk, som jeg synes, I skulle tage og tjekke ud. Fordi de smider nemlig nogle keys efter mig også,
Og det gør de faktisk også i den her søndag. Nu ved jeg ikke, hvornår den her episode den kommer op. Men i hvert fald om søndagen, der skulle I til at overveje at kigge forbi ind på Twitch i hvert fald. Fordi vi sidder altid og hygger. Lige nu, der er faktisk fået gjort sådan, at folk de kan være med til at bestemme musikken, der bliver afspillet på streamen. Så jeg synes i hvert fald, hvis det er sådan, I alligevel sidder og keder jer en af de dage, hvor jeg streamer, så skulle I tage at komme ind og kigge i hvert fald. Så der er vist heller ikke mere reklame derfra. Jeps ligger stadigvæk i Syddanmark, men er begyndt at se skilte, der fortæller mig, at jeg er på vej mod Hamburg, så det er jo bare super duper. Har et lille hvilestop herinde, ser det ud til. Det er rimelig nice. Men ja. Ellers, så ved jeg sgu ikke rigtigt, hvad der er nye ting. Altså her om... Ja, altså nu er det jo lang tid siden, jeg har lavet en episode her siden sidst. Så jeg kan sgu ikke helt sådan huske, hvad det var, jeg sagde dengang. Skulle vi holde ind her? Ej, det behøver vi ikke. Men i hvert fald, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg har sagt. Altså, jeg nok har sagt noget med min computer, så skal vi ikke lige vende den. Fordi der er det, som I sikkert har hørt, så mig og Promic 2, vi er ved at sammensætte en computer til mig. Og den er simpelthen bygget på gamle dele, og så den her gammel, hvad skal man sige, kabinetsystem, en Thermaltake Mozart Edition, sådan en kæmpe en, den er vi simpelthen ved at ombygge, sådan så den kan huse to computer. Og det skal være sådan, at der er en af computerne, der kommer til at arbejde med optagelse og streaming, og sådan en anden computer, det er simpelthen bare gameplay simpelthen. Så det skulle sige, det vil sådan mene, at min computer, den kommer ikke til at arbejde så hårdt. Det betyder så også, at jeg kan simpelthen spille, imens at jeg renderer for eksempel. Så det bliver rimelig spændende. Og altså der kommer også noget video på det, fordi vi optager alt, hvad der kommer til at ske. Og Promic, han har allerede været i gang med at bore den og alt muligt. Så det er lækkert. Vi ved dog ikke, hvornår den bliver færdig, men i hvert fald her til NPF, der skulle den gerne være klar. Fordi at det er der, vi sådan rigtig begynder på LANs. Så der skulle den helst være klar til show-off i hvert fald. Og nu når vi er ved NPF, så til den tid, der er jeg simpelthen sagt op på mit nuværende arbejde. Så det vil sige, at der kommer jeg nok til at være lidt mere aktiv her på YouTube. Og på streamen. Så sidder du nok og tænker dig over, wow, hvilken taber han bare sidder, eller han bare siger op, bare fordi han vil lave YouTube. Sådan er det jo så slet ikke. Fordi det er det, at jeg startede på det her arbejde, som man bruger utrolig meget tid på. Det startede jeg på for 3,5 år siden, og det var sådan set bare meningen, at jeg skulle være vikar eller afløser for bare lige et par måneder. Ja, det er så 3,5 år siden nu, og nu føler jeg lidt, at jeg gerne vil videre. Derudover så bruger jeg også utrolig lang tid på bare rejse dertil og fra. Altså der bruger jeg bare 2 timer på transport frem og tilbage. Og så ligger det om natten. Og jeg er begyndt at kunne mærke, at min krop den kan sgu ikke holde til natarbejde i så meget længere i hvert fald. Fordi jeg har virkelig begyndt at få problemer med at sove, når jeg skal. Jeg har begyndt at få problemer med at... Jamen altså bare være frisk, når jeg så er vågen, og så videre, så videre. Så vil jeg sgu hellere finde noget om dagen, og muligvis lidt tættere på mit hjem, sådan så jeg ikke skal bruge så mange timer på det. Og så også bare kunne sove om natten hver dag. Det kunne være mega lækkert. Så der var lidt personlig information, så det er sådan der. Vi begynder simpelthen at nærme os målet, hvis man kan sige det sådan. Der er i hvert fald stadigvæk 16 timer. Og jeg skal nok også snart til at holde ind og sove i hvert fald. Men det går rigtig godt. Jeg har ikke rigtig fået skadet lasten endnu, som vi kan se lige her. Jeg har godt nok fået 1% mere på lastbilen, men jeg tror bare, det er normalt vedligehold måske. Vi skal være der om 40 timer. Det er sådan set fedt nok. Og nu kan jeg se, at der er en af mine chauffører, der kører noget hjem. 18.000 kroner. Det er sgu okay. Jeg er jo begyndt at have chauffører med, men det kan vi lige se på sidst i episoden. Ja, yep, det ser ud til, at der kommer et lille hotel her, så der tror jeg lige, jeg vil holde ind og få tanket noget diesel på, og simpelthen få sovet lidt, sådan så vi ikke skal tænke på det mere, og så måske tage de sidste 16 timer, hvis man kan få lov til det. Det går lidt stærkt det der. Tag de sidste 16 timer i... sidste 16 timer i et hug i hvert fald. Ikke fordi det tager 16 timer, fordi som I ved, så er jeg lidt glad for at køre stærkt her, når jeg kører ind i spillet. Så det er nice.
sådan der. Så starter vi lige daften her, og så skal vi simpelthen bare over og sove. Mon ikke vi kan gøre det her, det ser det ud til. Lækker, lækker. Sådan der. Gør det bare her, tror jeg. Sådan der. Så sover vi, og det bliver skide godt. Og Jan K, han kører så endnu flere penge ind. Han, jeg tror, han fisker lidt efter en månedens medarbejder. Jeg skal ikke kunne sige det. Men i hvert fald, vi skulle være fremme om 16 timer. Der er lige godt og vel 1000 km tilbage. Så det bliver spændende at se, hvornår, om vi kan nå det hele. Fordi det er jo det, at ja, se, vi har 31 timer, og vi skal sove om 10 timer. Så vi skal nok ind og sove endnu en gang, desværre. Men nu ser vi i hvert fald, hvor langt jeg kan nå, og ja, så tager vi sgu bare derfor. Men ja, jeg håber på, at du vil se med næste gang. Næste gang, jeg ved ikke, hvornår det bliver, jeg håber lidt på, at det bliver en gang i løbet af i næste uge, at jeg kan komme til at køre videre på den tur, fordi jeg vil også gerne have den her tur overstået, altså den giver 300.000. Så, og det er altså penge, jeg godt kunne bruge. Så jeg håber på, at vi ses, så husk, hvis du ikke har subscribet, nu skal du til at gøre det, og like videoen, hvis du kunne lide den, og kommenter, hvad du synes, og ja, så ses vi indtil næste gang, folkens. Hej, hej. Hænderne på rettet.